Velkommen til lodtrækning til pokalturneringen i U15 dreng B og U14 dreng B. På utallige opfordringer så har vi sendt pokalen ikke på pension, men vi har sendt den til pusning. Så i dag er det en klar skål her, men det skulle ikke gerne give nogen forskel. Jeg skal sige, at lavest rangerende hold her i kvartfinalerne har hjemmebane. Og vi starter her med U15 dreng B. Og det første hold, der kommer op, det er Farum fra række 2. Farum spiller kvartfinale mod Greve. Det bliver Greve, der får hjemmebane, så den hedder Greve mod Farum. Kvartfinale nummer 2 er så Vemmelev fra række 2. De skal møde Lyngby Boldklub, så den hedder Vemmelev mod Lyngby. Kvartfinale nummer 3. Det er vinderen af Albertslund og Havdrup. Som skal møde Rosenhøj. Og den sidste er Tølløse Boldklub. Og de skal møde LSF. Her i den sidste, der er det LSF, der får hjemmebane. Så det var U15 dreng B. Vi går videre med U14 dreng B. Første hold er vinderen af Næstved og Greve. Igen er det lavest rangerende hold, der får hjemmebane. De skal møde Hersted Øster fra række 3. Så har vi vinderen af Bagsvær og Nivor Kokkedal. Som får glæde af vinderen af Jernløse og Høng. Næst sidste kvartfinale U14 dreng B. Vinderen af Hundested og Brøndbyernes IF. Skal møde vinderen af Langebæk Alliancen og FK Sydsjælland. Og den sidste. Det er vinderen af Vandensbæk og Slangerup. Der skal møde vinderen af Farum og Hørsholm Userød. Bemærk de her kampe, som mange af dem bliver afviklet i aften. Der er det lavest rangerende, når vi endelig har fundet frem til kvartfinalholdene, der får hjemmebane. Kampene skulle blive dannet på fredag. God fornøjelse i kvartfinalerne. Held og lykke til alle sammen.